Hej alle sammen. I dag kunne jeg rigtig godt tænke mig at vise jer et look, som jeg er blevet inspireret af Twiggy og hendes signature makeup. Som I kunne se, havde jeg allerede lagt min base, så det er egentlig bare øjnene, jeg vil vise jer. Til det her look vil jeg anbefale, at man tager sig rigtig god tid, og at man er tålmodig og har en rolig hånd selvfølgelig. Ellers så bare nyd filmen og se efter, hvad jeg gør. Når man skal lave den sorte streg, jeg har lavet i min globelinje, gælder det om at være præcis og rolig og tålmodig. Man vil helt klart godt kunne lave en tyndere streg. Det vil nok kræve, at I bare bruger kohl eyelineren. Jeg har valgt at bruge den her shadow stick, som gør, at den automatisk bliver lidt tykkere. Men gør, hvad I føler vil passe til jer og jeres øjne, og så er det ellers bare at gå i krig. Jeg bruger min sorte kohl eyeliner til at gøre kanten helt skarp på stregen i globelinjen. Jeg retter hele tiden på kanten for at gøre den så skarp som muligt. Jeg putter lidt mere af den hvide øjenskygge på, for at gøre det endnu mere markant. Jeg laver de her små streger under øjet med min sorte eyeliner for at give det her signature look, som Twiggy har. Jeg har sat single eyelashes på de sorte streger under øjet, for at give det en endnu kraftigere illusion af de her øjenvipper. Jeg har også taget få stykker på de øverste vipper. Jeg bliver ved med at putte mere af den hvide øjenskygge på mellem de sorte streger, for at virkelig markere det her. Jeg har taget en nude læbestift på, så passer fint til looket. Og jeg har også valgt at tage en lyserød på, for at vise jer det, som passer til mine negle. Og I kan uden tvivl tone det meget ned ved at lave en tynd streg. I vil også sagtens kunne bruge en anden farve end hvid. Det vil nok gøre looket
del anderledes. Men hvis I har lyst til at prøve det, så synes jeg bare, I skal kaste jer ud i det. Hej hej!